Hvis jeg skal beskrive mig selv som skoleleder med tre ord, så er det varm, professionel, og så nok visionær. Ja. Så vil jeg nok sige sjov og meget. Høj. Ja. Anderledes, og han er frisk, og så han var med til at synge, og han prøvede virkelig at piske en stemning op. Jeg har været skoleleder i 2 måneder nu, og det har været 2 helt fantastiske måneder. Travle måneder, men 2 af de bedste måneder i mit arbejdsliv overhovedet. Det, der har været særlig godt, er faktisk svært at beskrive med ord. Det skal man opleve for at have... altså kan snakke mere om det, fordi den følelse, man får, når man kommer kørende hernede på parkeringspladsen og stiger ud og kigger ind på den her fantastiske skole og bare ved, at man skal ind til 800 fantastiske børn og over 100 voksne, som bare gør det hammergodt, det er en helt speciel følelse. Han er positiv og meget arbejdsom, og så er han en ildsjæl, kan man mærke. Han brænder for Ringkøbens skole. Mine visioner for Ringkøbens skole, det er, at vi bliver den bedste skole i byen. Vi skal sætte overlæggeren rigtig højt op med hensyn til trivsel og med hensyn til faglighed. Og de to ting, de går hånd i hånd i min verden. Jeg vil have en skole, hvor der er højt til loftet og hvor der sker en masse ting, og en skole, som er samlet. Og når jeg mener trives, så er det både personale og børn. Forældre, alle skal trives, når de er på Ringkøbens skole. Jeg tror, vi har fået en god skoleleder. Han er meget udadvendt og en tålmodig person, der har tid til at lytte. I forhold til at få tiden til at slå til, med hensyn til det administrative og det faktum, at jeg mega gerne været ude blandt eleverne, så er det selvfølgelig en stor udfordring. Fordi at der er jo faktisk ikke en opgave, der er vigtigere i ledelse, end at komme ud blandt de ansatte og ud blandt børnene. Og der er jo faktisk heller ikke en opgave, der er sjovere. Så hvorfor ikke? Jeg er til at komme rundt i klasserne ja, nogle gange. Ja. Han kommer tit sådan i klasserne. Jeg synes, han er sød, og ja, jeg synes bare, han er sød. Det samme. Det samme. Hvad synes du, Willem? Jeg synes, han er sjov. Ny skoleleder fra Ringkøbens skole, meget speciel. Det går jo ikke. Det er jo 2 ting, der er blandt sammen.